Se, Hvad? middelgrøn. B! I! O! Bio. T-E-X! Tekst. W-H-E-T! Ej, der står ikke på min, der står kun. Nej, der står C-O-L-O-R. Kolder. Maskinen, der skal drive lysartikler. Nej, en film besvarer sig pluskage. Er det så komplet? Nej, der står der ikke noget med mig. Men jeg skal være 13 år for at bruge det der i videt. Det skal jeg også. Se, Hvad? men så er vi jo ikke gamle nok. Hey, Der får mere bagpå. Udviklet specielt til maskinen, der skal drive lysartikler fra 15 til 60 grader. Der står også lige der i mig. Kan vi vide Jeg det? tror, får en sms. Tror du, det snakker? Du får en. Der er nogen, der ringer. Hej, Trine. Ja, vi sidder lige og snakker om vaskemiddel. Vaskemiddel? Hvem er det? Det er Trine. Okay. Du får ham lige. Farvel. Hej. Har du ringet til mig? Blødt vand. Undskyld, skat. Ja. Det der var Morten og Peter. Special edition. Okay, Og det er helt ingen noget. okay. Skal vi prøve at smage, mens han snakker? Jeg siger, det er okay. Hvad er der i? Nej, Okay. det må man ikke drikke. Det er lokalt irriterende. Irriterende. Sidder du ikke forstyrret, mens jeg sidder og snakker? Jeg kom til at knække låget. Fuck mit liv. Nej, nu vil den ikke sidde fast der. Nej! Jeg tror, jeg fandt ud af, hvorfor du ikke. Jeg har prøvet at støtte den ned, for den er knækket i låget. Ja, det nytter sgu da ikke noget, mand. Ja, jeg tror også, jeg har sådan... Nej. Nu vil du sms'er igen. Hvad er nu det for? Okay. Nå. Men børn, brug Bivotex. Det er godt for hunden. Wild eller cold? Hold din kæft.